Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på denne her kanal, der er den danske brummebasse. Yeah. Jeg var lige på vej til at sige min streamingkanal, det er så typisk mig at gøre sådan noget. Nej, jeg prøver faktisk lige at fange dig, før det her video her, det går i gang overhovedet. I dag vil jeg gerne have lov at starte det her klip med at sige mange gange undskyld for den kommende sprogbrug, og den nøgenhed, der eventuelt må være, og især sprogbruget. Sprogbruget her i vil jeg gerne lov at sige undskyld for, fordi det har jeg ikke gjort. Jeg har ikke klippet ud, jeg har ikke gjort ved. Jeg prøver lige at lade det flyve sin gang og se, hvad der sker. Så til jer, der eventuelt sidder derude og er nervøs for grim sprogbrug, jeg beklager. Men jeg forsøger at værne omkring mit eget stadigvæk, vil jeg sige. Jeg synes ikke, jeg bander så meget som folk omkring mig, men det er... Det er bare en del af jargonen i selve videoen. Jeg tror, det vil ødelægge mig, hvis jeg fjerner det. Så I får det altså med. Beklager. Og planen var jo egentlig, at det skulle blive til én vlog. Men det er gået hen til at blive til fire små stumper, hvor jeg tænker, jeg smider lige noget forklaring på, hvad der måske kommer til at foregå, eller hvorfor det er, at vi afbrydes på den måde, vi afbrydes på. Fordi i det her afsnit her, kan jeg så se, at den slutter på grund af, at vi ikke fik optaget mere. Lige pludselig, bum, så er det dagen efter. Der er ingen forklaring på, hvorfor. Så det, jeg gerne vil sige her til dig, det var sådan set bare lige hej og velkommen til. Denne vlog skulle have været en vlog på ikke værende 58 minutter plus det løs. Nej. Så jeg tænkte, for at du ikke endte med at sidde og tænke, åh, damn, det er for meget info, det er for kedeligt og sådan noget der, så får du fire små bidder i stedet for. Tillykke med det. Jeg håber, du kan bruge det. Og hvis ikke, så kan jeg stadigvæk sige, at det har været sjovt at lave. Øvbøv. Nej. Men god fornøjelse. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på DDB's... Du er landet på Danske Brummebasse, vi kanal, velkommen til. I dag er lidt anderledes end alle dage. Jeg starter med at hente min datter, og så henter jeg to personer. En, der hedder Kevin Pedersen, og en, der hedder Alexander. Og dem finder jeg nede i Hobro. De har taget toget og kørt hele vejen herop for at se mig. Som sagt, så skal vi op til Aalborg og hente min datter. Og når vi har gjort det, så skal vi til Hobro og hente nogen, der sidder og venter. De kom ind med toget 16.11. Det her bliver en spændende video, fordi de kommer faktisk for overnat fra fredag til søndag. Og så skal vi se, om vi kan få produceret en musikvideo. Så det her, det er faktisk lidt bagom kameraet. Yeah! Jeg er nede ved min datter. Eller oppe ved min datter. Jeg er oppe ved min datter nu. Og jeg har en gang oplevet noget positivt her. Det var, at hun faktisk stod klar til at blive afhentet. Det gør hun ikke i dag. Så det er ikke så godt. Derudover, så har jeg set tre Tesla'er på stribe, og det er første gang i mit liv, jeg har set det, udover når de bare holdt inde på en parkeringsplads og lavet ingenting. Men det er jo ikke i bevægelse. I kender godt lejen tre på stribe, ikke? Det vil sige, at I skal ligge i samme spor, og så skal de gerne være indmåsen af hinanden, og der må ikke være biler ind imellem. Det er tre på stribe. Chewbacca's opfindelse. Min datter, hun bor herinde, hun kommer nu. Fedt, hun kommer nu. Der kommer lillebroren, og lillebroren kommer der. Nok godt. Jeg tror muligvis, jeg har fundet deres lokation, men jeg er ikke sikker. Det kan godt være, den bodega lige derovre. Men vi ved det ikke. Vi skal lige have sendt en besked. Og mit barn skal lade være med at sidde og trip. Hvad er din undskyldning? Den skal kraftedeme være god. Lort. Ja, det er en dårlig undskyldning. Så har jeg endelig fundet herren over på bodegaen herovre ved siden af. Yes, og min datter, hun ser der, og hun her Emma, den der, den hedder Alexander, og den der, den hedder Kevin P. Men det kender jeg jo godt, fordi den laver musik. Og den der, den her mixer master åbenbart, det vidste jeg så ikke. Fair nok, så ved vi det. Den laver også musik. Den laver også musik, simpelthen, og ikke bare nok med rap. Den kan det hele. Det hele. Yes, godt. Jamen, vi kører på den gyldne måde, fordi vi skal have noget at spise, som I nok kan se, så klokken ringer, og vi skal have noget i. Jeg har en datter herovre, der er helt vildt pinlig flov over, at hendes far siger nogle underlige ting. Bare lige kæft! Far! Det er ikke en tisse, mand. Det er bare en... Det er en sjov ting. Det var den, jeg fik nede ved... Nej, ikke nede ved Jimmy, nede ved... Fik du pæk hos Jimmy? Det kommer nemlig frem på den måde, det gør det nemlig. Jimmy, han fik en bajer, fordi han er alkoholiker, så fik han sådan en statuette, og det er han så overhovedet ikke, vel? Dan, ja.
Dan gav mig diller. Nej, nok. Men vi kan godt starte at rykke det væk. Nej, fuck, du filmer. Det klipper du lige ud. Nej. Og så prøv at se min datter her. Oh my god. Drama queen in the house. Fordi inden dit banditter der, de kom i bilen, ikke også? Jeg kan også sige, at hun var bare all over the place. Og alt det joke og tease, hun havde at fortælle, man, det var helt forfærdeligt. Ja, men nu sidder hun bare som lille skildpadde. Der er blevet en eller anden, der har sat sig oven på den skildpadde der. Jamen, jeg kender dem ikke, jeg skal ikke snakke til dem. Nej, det er fordi, oh my god. Så hun har tænkt sig at spure sig selv ind på værelset hele weekenden, eller hvad? Ja. Oh my god. Kommer aldrig aldrig kom ud igen. Ej, jeg skulle bare blive hjemme hos mor. Ja, jeg skulle bare simpelthen blive hjemme hos mor. Oh my god. Men okay, så du dør i nogen alder. Ja. Jeg er også kun ude på at tage livet af hende, det virker. Nu snakkede jeg til hende, der sad over i højtaleren, og så sagde hun nummer 6. Åh, oh, fedt, mand. En fræk aftale ved næste vindue. Ej, far, det ser du bare ikke sådan. Og så kommer vi op til vinduet. Det var mega akavet, det her. Hun er virkelig blevet præ-teenager. Ja. Prøv at se, hvordan hun sidder og ser ud af. Prøv at se, hvordan hun sidder. Åh, far, fuck dig. Bip mig, far. Du har ingen tissemand til at bip mig med. Ej, nu kæft, far. Jeg køber fandme en. Køber en. Og får jeg bare en dildo lige i bosen. Vi er stort set næsten lige landet. Så er herrerne kommet ind, og vi har lige fået lov til at sige hej til hinanden, og Kirsten har stiftet bekendtskab med dem, og er okay begejstret, tror jeg. Hun er på vej til at vælge sin vandskål. Det har hun gjort en gang i dag, det var bare mega nederen. Hun kom hjem, og jeg var så jubel, og jeg smidte alt for meget vand i og sådan noget. Og så min datter, hun sidder herinde og holder høje med Kirsten og sådan noget, og det er bare mega godt og sådan noget. Nu skal vi have noget at spise, vi skal have noget Og så bagefter, så får vi lige en rundvisning, sådan så de kan, fordi der er en her, der siger, hvad har du dækket det til? Ja, det bliver jeg nødt til. Fordi så ligesom om det er delt op, og det er godt lidt hyggeligere. Det ser helt spændende ud, altså. Hvad, ja. Men det er sådan, hvad er der derinde? Hvad er der? Det er min lille hule. Jeg kan i hvert fald gerne se, der er en green screen, ja. Nå, vi finder lige mad står på bordet, så vi skal have noget og jeg er ved at være sulten. Hun har nemlig en bror til app. Er det Mia eller mig, du ringer til? Velkommen til telefonen. Han trak 19. Nå, vi har fundet noget. Vi skal tænke, vi skal rømme det her værelse, men det skal heller ikke være for fordi... Det runger og klunger. Klang, klang, kling, klang, klong. Fordi der er ikke andre steder, hvor jeg har lyst til at hænge noget som helst op i loftet, som kan rotere rundt om folk. Men herinde, der kan faktisk være trepunktsbelysning. Faktisk lidt vildt. Så er det her, hvor vi tænder. Fordi, se. Det er altså et okay lys. Jeg ved ikke, hvor meget ovenfra og ned det ser ud-agtigt. Men hvis man nu slukker den her, ikke? Så har du en trepunktsbelysning ved at stå herinde midt i. Så får du lyset derovre, har du fået lyset derovre, har du fået lyset derovre fra. Så skal man bare sætte sig selv sådan cirka her. Jeg tror nok, det er noget af stil. Jeg ved ikke, om det bliver godt det her, men det er det. Vi lige tager en stille og rolig her. De sidder derude og piver og larmer og sådan noget, og det skal de have lov til. Men det har jeg faktisk ikke glemt, hvor godt belyst det her egentlig er. Det er okay, godt belyst. Nå, så slukker vi igen, og så skal vi lige have tænkt en tanke om, hvordan vi gør det her. Herinde i stuen, der hænger de to unge mennesker ud, ikke også? Og så herinde i den anden lokale her, efter vi har fundet spis. Vi får noget at spise, det var god mamma. Barnet blev mæt. Blev barnet mæt? Er du sikker? Cool, hun blev mæt, fedt nok. Hvad med dig? Jeg blev mæt. Sådan lidt. Semi-mæt. Semi-mæt. Okay. Hvad med dig, Kirsten? Du kan æde hunden. Ja, hun blev også lidt mæt. Okay, cool. Godt! Alle er mætte og glade. Fedt. Vent lige lidt med at tage musikken. Vi skal lige have lavet noget optagelse, som jeg skal på YouTube og sådan noget. Brian har snakket til sit kamera lige nu. Eller maskinserie, kan man kalde det. Vlogging! Ja. Hvordan går det? Jeg lægger mærke til, at jeg bliver ved med at sige. Ja, og det har jeg selv lagt mærke til, når jeg sidder på streamen, så sidder jeg op. Jamen, jeg tror, det er fordi, jeg er sådan meget tør i munden. Jeg tror, jeg skal have i stedet for de hulle der. Nu taler du lige pænt. Undskyld. Han snakker vand, fisk, boller i dem her. What? Nå, jeg troede, det er fordi, jeg nævnte det. Det er fordi, jeg siger vand, det er ja. Snakket det er fandme klammer. Det er nævnt klammer. Eller lille klammer. Så, vi har sat lys op, vi har sat kameraet op, og vi har sat mikrofonen op, og nu mangler vi faktisk bare herren der bag kameraet. Det er mig. Og så mangler vi herren foran mikken.
og så skal vi lige se, hvordan tingene lige ser ud. Så er vi faktisk ved at være der. Vi har lavet et lille setup, jeg skubber lige rundt med tingene herinde, og jeg tror faktisk, det går an. Jeg ved ikke, kan I se det? Jeg ved ikke, om I kan se det, men ellers så satser vi på det. Kirsten, hun er også på sættet. Gang i woofen. Jeg smadrer lige et stik nederen. Yeah, det går nok. Det satser vi på. Så tænker jeg, at vi holder lige en hurtig rygepause. Drikpause, drukpause. Der skal nok gerne noget alkohol ind. Og så skal vi lige se, om vi laver noget fast. Vi laver noget belysning i blå. Undskyld, Kirsten. Noget i gul og noget i rød. Og så laver vi noget med noget... så laver vi noget med bare den der. Og så laver vi noget med bevæget kamera. Tænker jeg også, vi skal prøve. Vi skal prøve bevæget kamera. Kameraet, det bevæger sig. Det skal vi også lige prøve. Så de skal lige begge to synge alle deres verser, deres omkvæde. Så der bliver faktisk en masse flyttende rap. Rundt imens. Ja, synge, rap, spyt, rime, ramse, bars. Noget. Men prøv lige at se den her mikrofon her. Det er fint mikrofon. Og grunden til, at den er her, det er Nierens kopi. Det er faktisk en Nier. Nej, det er faktisk det er fordi... ikke. Det er den samme model, Nieren har. Den samme model, Nieren? Ja. Okay, så han er lidt major fan af The Niner. Og nå, Kirsten hun trænger bare til at brække sig. Jeg kan i hvert fald se nu, at mit kamera det er ved at være overophedet, så jeg er nødt til at slutte af. Ja, det har stået virkelig... Nå, så må jeg puste. Nå, nej, så kommer der blæs på. Derfor er det godt med sådan en mic. Kevin har tilbudt en krammer. Tag lige en krammer. Og det flytter vi lidt rundt på, og så den store lampe der, og så mørk hen i lokalet, og så tror jeg faktisk, det spiller faktisk, det bliver ser lidt lækkert ud, når man står og kigger op fra kameraets vinkel af. Yes, så ved I det. Og så på et eller andet tidspunkt, så tænker jeg måske, at vi skal prøve noget med dem her, og jeg har grublet lidt i det et stykke tid, nemlig, det tror jeg, det kunne være ret fedt. Jeg ved det ikke. Nej, det bør være stille, for der er ingen, der kan ramme os. Rammer min retning med rette mod ignorant, og uden kram, så ikke rende mig. Tænker ikke tanker ind, jeg er sværmer og sure lys fra lamper, I er ikke specielt. Du er bare fyldt til andres tanker, og hvis du ikke kan fucken mig, så er det bare glemt dem, som bare lige fucken mig. Vi laver takes på Alexander nu. Nej, du må ikke sige noget. Nej, det er bare, at nå. Nå, hvad er det? Sådan, hvis I har sunget det der, hvorfor skal I så synge det igen? Det er jo til musikvideoen, jo. Og videoen for i dag, hvad er der lige præcis, der foregår med den? Jamen det er simpelthen, at jeg får ikke takket ordentligt farvel til jer. Jeg får ikke lavet en afslutning på dagen. Og det er som sagt fredag. Så derfor, så ender det bare med at være sådan noget... Det bliver noget mærkværdigt noget. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. Men klokken blev mange. Vi gik ud og drak og røg og sad og snakkede lidt, og lige pludselig var klokken endnu flere. Så gik jeg i seng. Og så stod jeg op dagen efter, fordi jeg skulle ud med hende, der ligger derovre. Lægger en lille bit woof derovre. Det var simpelthen det, der skete den dag. Yes. Godt. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.